Wer für dir verliebt? Gehst du wohin? Willst du in die Kommentare gucken? Lies. Wo du Hände? Lies. Wo? Ja, okay. Komm jetzt da mal. Oh, lies in die Kommentare, Papa. Komm her, lies. Er det deine lauten lyd der? Hvor Lis, hvorfor laver du den lyd? Kan du fortælle mig det, Lis? Stop nu med det der, Lis. Stop med det der. Hvad laver du, Lis? Lis? Hvad laver du? Jeg bruger kæmpe fejl udenfor. Farvel. Nej, Lis! Jeg vil give jer køre på en mere. Nu skal jeg lige komme ind for igen. Far! Far! Du, det er en underlig lyd. Hvorfor laver den?